Hej. For lang tid siden, der lovede jeg, at jeg ville lave mange flere videoblogs. Og så gjorde jeg det ikke. Men nu gør jeg det. Og i anledning af, at jeg har fået en mega fed t-shirt, så vil jeg starte en blog med lige at gøre det her, ikke? Double click. Fordi min gode veninde Louise har givet mig den her. Nice. Det er Lil Wayne. Jeg ved godt, at det er måske ikke mega sejt, men jeg kan helt vildt godt lide Lil Wayne. Siden sidst er der sket rigtig meget. Vi blev færdige med at filme Ung med de gamle. Det tror jeg måske også vi var, da jeg lavede den sidste blog. Det er jeg ikke helt sikker på. Men vi er i hvert fald færdige. Og nu er de første programmer sgu blevet sendt. Jeg har jo ikke selv noget fjernsyn, så jeg følger ikke sådan med i, hvad der sker. Jeg var inde til snigpremiere på produktionsselskabet og se de første 2 afsnit, så der ved jeg godt, hvad der sker. Og jeg græder. Heldigvis så græder Rudi næste afsnit. Men udover hvad der sker i de første 2 afsnit, så ved jeg faktisk ikke, hvordan det er blevet sat sammen, og hvad de har valgt at lade blive i programmet, og hvad de har valgt at skære fra. Men jeg er blevet lovet, at jeg, når det hele er blevet sendt, modtager en DVD med alle programmerne. Så må jeg jo sætte mig ned og være totalt narcissistisk og se, hvad det er, de rent faktisk har lavet. Jeg har fået rigtig meget positiv feedback, både fra folk, som jeg kender, og min familie og sådan noget, men også fra helt fremmede mennesker, eller fremmede folk, jeg ikke kender, som åbenbart kender mig, eller ved, hvem jeg er. Og det har været mega fedt, at der er folk, der har rent faktisk taget sig tid til lige at finde frem til mig og skrive et eller andet sted på Facebook eller på Black Market, eller hvor det nu måtte være, at de har set det, og de synes, det er fedt. Ja, jeg håber, at jeg er værdig til at være på tv som et tatoveret menneske. Man bliver jo nærmest lidt et symbol, når man bliver sådan castet til at være sådan en type. Jeg håber rigtig meget, at jeg har været et godt eksempel, og at forhåbentlig har vist nogle mennesker, som ikke før de så programmet havde indset, at ganske normale mennesker har tatoveringer. Ja, at jeg har fået nogle mennesker til at tænke sig om, og tænke noget nyt. Det lyder meget selvfedt. Men jeg ved, der er i hvert fald en. For hun skrev en kommentar på Ung med de gamles Facebook-side, og jeg har taget et screenshot, og jeg har gemt det. Og det varmer mit hjerte. Nu gik min smøg ud, så jeg tæller den lige igen. Jeg har ikke lavet billeder i år endnu. Der er faktisk gået en hel måned nu, for det er den 31. i dag, og jeg har stadig ikke lavet noget som helst. Men det bliver der forhåbentlig lavet om på i februar. Jeg har booket 2, måske 3, måske 4 shoots nu. Et af dem bliver noget smykkeshoot for et firma, der hedder Toxic Injection. Det er en sød ung dame, der hedder Cesar Bjørk, der ejer det, som jeg har fået lov til at låne nogle smykker af. Det glæder mig rigtig meget til. Jeg ved ikke rigtig, om jeg har egentlig smykkerne liggende lige herovre, men jeg tør ikke rigtig vise jer dem. Hvorfor, ved jeg ikke. Men jeg synes nærmest, det skal være en overraskelse. Så har I noget at glæde jer til. Jeg havde også en liste med ting, jeg skulle sige, men den er blevet væk, og nu har jeg ikke noget mere relevant at sige. Jeg har købt 3 nye perukker.
Så i det kommende år kommer I sandsynligvis til at se mig være både brunette og blondine også. Fabulous. Og med det, så vil jeg slutte af. Og igen love, at der skal nok komme nogle flere videoblogs. Der skal nok, altså der går ikke lige så lang tid mellem den her og den næste, som mellem den her og den sidste. Promise. Scouts honor.